Drenge og piger, velkommen til den her video her. Vi har forberedt den her video i sindssygt lang tid, har vi. Og vi har simpelthen glædet os hjertelig meget til at optage den video. Som måske har set på titlen og thumbnail, så skal det handle om slik i dag. Vi har simpelthen købt det største slik, vi overhovedet kunne finde. Og det gælder altså også en chokoladebar og sådan nogle ting. Og så har vi altså også købt det mindste, vi kunne finde. Og så lige præcis. Og sammenligne de to. Vi har næsten været hele verden rundt for at finde de her ting. Det har været sindssygt svært at finde. Ja, og vi har betalt over 500 kroner i told, for det kunne komme. Så giv lige den her video noget kærlighed. Der er en stol, der er ledet herovre. Sidst jeg så Monsters Inc. Det fungerer bedre end GoPro. Ja, det lyder dumt med Monsters Inc. Kan vi ikke bare få set på noget slik? Woo! Så kommer Thorsten. Tobias Møller! Brødrekongen! Vi har jo faktisk lavet gutterne, hvor vi spiser 5 kilo slik, og så har vi lavet en gutterne video, hvor vi spiser 10 kilo slik. Og jeg har taget sindssygt godt imod alle de der slik, vi gør der. Så slik videoer er meget populære. Altså, det er jo også sjovt at lave. Nej, det er ikke forvisningerne og pengene. Og så man trækker det fra. Nok om det. Skal vi ikke få den største store ting på bordet, eller skal vi starte med små? Her kommer den mindste. Det er mig. Sådan. Husk at like den her video her, hvis du gerne vil have flere slik videoer i fremtiden. I hvert fald så hop ned og subscribe til kanalen. Gør den lille røde knap grå. Og så er du altså abonneret til kanalen. Skal vi ikke bare starte? Du er gæst. Du starter. Den er lille. Den der. Det er en lille bitte Coca-Cola. En lille bitte Coca-Cola vingummi. Og den har vi jo fundet i mega størrelse. Så altså, det er ikke bare at få den på bordet. Bordet er brunt. Hvor blev den af? Hvor er den? Så vi har den. Så vi. Ej, det er næste gang. Føj, hvor er den ude. Ej, jeg kan se, den bevæger sig. Ej, hvor er den klar. Det er en mega cola, det her. Vi skal jo smage på den. Det er vi nødt til. Så det var en mobbedreng. Her er størrelsesforskellen simpelthen en lille cola og en mega cola. Skal vi smage på den, eller hvad? Så du kan lige få et lille stykke her, Tobi. Det dufter cola. Det dufter bare cola. Du har bare taget en bid af den her. Føj! Det smager ikke af cola. Jo, det smager altid lidt af cola, men det smager satme syntetisk. Jeg skal også lige have en bid ind. Syntetisk. Det her nede er bedre, det her smager helvede til. Nogen der vil have den lille? Den vil jeg gerne have. Det gik pissegodt, det der. 5 sekunder svagen. Ej, nu tager vi den igen. Jeg har den i munden, jo. Har du den her i munden? Ja, jeg slikker på den lige før, jo. Flashback. Så vi har den. Nå, I kan komme hen resten, hvis I gerne vil have det. Vi har altså nødt til den næste ting. Nu synes jeg altså, at vi skal have noget chokolade på bordet. Det er altså en Snickers, og det er den mindste Snickers, vi kunne finde. I sidder sikkert og tænker nu, umuligt, jeg har fundet en kæmpe Snickers. Føj, en Snickers, mand. Her har vi altså 2 Snickers. Jeg synes, det er vanvittigt at se en Snickers, der er så stor her. Det er sådan en lille kage. Ej, hvor er den frøderen. En stor Snickers og en lille Snickers. Må se. Den er længere i dit hoved. Ja. Det er ligesom den ligner den Snickers indeni også, jo. Ja, det kan godt være, det bare chokolade, jo. Ej, og det gør det. Det gør den. Det er den lille Snickers. En stor Snickers. Okay, vi er nødt til at smage. Hvad tror I, den smager af, drenge? Ej, jeg har glædet mig. Den har ligget inde i køleskabet i så lang tid. Jeg har den bare. Der er en helt pakke nødder i sådan en kæmpe Snickers her. Hvad kostede den der, dreng? 52 eller sådan. Jamen, det var simpelthen Snickersen. Lad os hoppe videre til den næste store ting. Jeg tænker simpelthen ikke, at vi kan vente meget længere. Vi har simpelthen en vingummi-orm. Lille sød orm her. Ja. Vi har simpelthen købt en kæmpe orm. Boy, hvor er den klar, ja, er så ulækker den her, mand. Der får man lyst til at lave en reference. Ja, det gør man. Er du sindssyg en snabel? For... Eller ja. Jeg skal lige prøve at holde den. Hej, Jenny Gade. Ej, det var den lang. Ja. Man tør ikke. Der er så meget klip ud herude i kontekst. Det er helt vildt. Så mini-orm og giant motherfucker orm lige her, mand. Du byder den ene eller anden, og skal byde den anden. Kom nu. Nu gør vi det her. Bro, nu gør vi det. Det er bro, mand. Kom nu. Ja. Det er ikke mærkeligt. Du skal da gøre det mærkeligt. Jeg byder med den her. Hvis du langt kan blive. Er klar? Den kan blive langt. Den knækker. 3, 2, 1. Det var lidt fornemt. Åh. Nej. Hvad er det lavet af? Jeg ved heller ikke, det var det, jeg tænkte over, da jeg spiste. Ej, den er det. Hvem køber sådan en der? Altså helt seriøst, hvem køber sådan en og spiser den? Gør sådan nogle idioter som os. Folk burde jo primært bare købe den, fordi det er sjovt at lave YouTube den. Der er ikke nogen, der køber den der og tænker, så skal jeg frode. Nu har jeg til weekenden. Der var meget sukker på det her. Nå, Tobi, vi skal til næste ting. Ja. Drengene har købt 4 ting, ud over dem, vi har set indtil videre. Og nu er det blevet min tur til at vælge, så jeg tænker, at vi skal... Nu er der ikke fast på lokumspapiret, når man lige har haft en slem. Nutella, skal vi have fat nu? Den er rimelig lille, den der. Ja. Vi har fundet den mindste Nutella, vi overhovedet kunne. Som vi nok har gættet allerede, så har vi simpelthen fundet den største Nutella. Jeg blev også amazed, da jeg så den her. Men også fordi, prøv at kigge, hvor lille og cute den her er. Men den er ikke... Så er der i hvert fald til et par dage. 3 kilo, ren ondskab. Som I kan se her, så har vi altså en lille og en stor. Altså skal vi smage på det, eller hvad? Altså, det er jo ikke, fordi vi er særlig overrasket over, når det rent faktisk smager Nutella. Det er jo lidt en hi-hat, der. Det er jo lidt en stor trum. Åh!
Nøj, det er nasty. Ej, hvor er det klart. Det ligner sådan noget brun maling eller sådan noget. Ej, hvor er der meget Nutella. Ej. Hold nu kæft. Hvor det vil ikke ryge ud? Bro. Hvad tror jeg smager af? Jeg tager den lille, så kan I dele den store. Jeg har aldrig fået lov til at gøre det her. Jeg tror, der er mange, der tager en Nutella, så tror du det? Ja. Er det noget, folk gør? Døber I fingrene i Nutella og spiser det? Hvis I gør det, skriv lige ned i kommentaren. Så måske en ikke knækker. Bare her, ikke også, er der 130 kalorier. Boy, en skefugle. Skål! Skål! Lad nu være! Haps! Ej, der er for meget Nutella. Ad! Bro! Ej! Det smager sindssygt, jo. Nej, det er jo Nutella, ikke? Ej, hvor mærkeligt, det er Nutella. Det smager af Nutella. Ej, det smager også af Nutella. Jeg synes, det smager fucking godt, faktisk. Der er altså 3 liter Nutella her. Det er rimelig vanvittigt. Jeg ved ikke lige, hvad vi skal gøre med den her spand, altså. Man kan lave nogle syge pranks. Nå, jamen altså, det var vores mega Nutella. Og den kommer til at stå i køkkenet de næste 5 år. Giv mig en uge, mand. Godt, vi skal altså til den 5. ting. Og jeg tænker altså, vi hopper til den her. Så det er altså en vingummibams. Den har vi jo skaffet i mega form. Ja. Så lad os få den på bordet. Så for satan, der er vingummi der. Der er altså, hvor meget tror jeg, den vejer den her? Den vejer 2.300 gram. 2,3 kilo ren vingummi har vi altså lige her. Åh, den dufter godt! Ej, hvor er den nice. Åh, den dufter godt. Chupapi. Chupapi muñaño. Ej, jeg øret. Størrelsesforskellen. Ja, der er altså en lille smule der. Hvad laver du? Hej. Hej med dig. Kom, se. Det er dit barn her. Se, kom her. Det er dit barn. Ja. Oh shit! Men altså, kan vi godt halshugge en vingummibams? Nej. Skal vi tage en bid af den her? Det er også lidt for sygt. Vi kan ikke slå den ihjel nu. Vi har lige dannet os i forhold til den. Vi er blevet venner med den nu. Den er alt for cute til at kan stikke. Ja, det er ikke engang noget. Det er ikke noget pis. Jeg sagde jo, at vi ikke skulle danne os et forhold til slikket. Ej. Nå, vil du have et ben, Tobi? Må ikke selv gerne. Ja, det må gerne. Jeg har altid gerne vil være kirurg. Ej, det er synd for den. Jeg kan ikke drikke den nu. Jeg synes, den er for cute. Jeg synes også, den er for cute. Ej, det er lidt brutalt, det her, synes jeg. Ja, det synes jeg godt nok, det er. Skål! Det er bare mærkeligt, når der er så meget af det. Det er faktisk for meget. Den er klorten på, mand. Hvad? Jamen, der er for meget på én gang. Det smager rigtig fint, hvis man spiser det i små doser. Der er ingen piger. Jeg tror ikke, der er nogen af jer, der gider have mere af den her vingummi her. Åndssvært at se sådan en stor masse af vingummi. Okay, skal vi gå videre til næste ting? Jeg synes faktisk næsten, Tobi skal repræsentere den her. Det er jo en ting, som du har lidt kendskab til. Ja. Jeg har lavet en video med den her før. De fleste af jer ved måske, hvad det er, fordi den fik meget visninger. Ja. Men drengen har simpelthen også været ude og investere i en... Sådan en lille en. Sådan en lille sød en. Hold mig, Bia. 4,5 kilo Toblerone. 4,5 kilo ren chokolade, det her. Jeg synes, det er så åndssvagt, det her. 23.805 kalorier i sådan en svin her. I sådan en hel en. Nå, her er størrelsesforskellen simpelthen. Altså, det, jeg er så imponeret over, hvor stor den her. Nej! Åh, oh, OCD. Ah! Her sidder vi altså med den største Toblerone, vi overhovedet kunne finde. Og den mindste. Jamen, det er jo meget fint. Ja. Skal vi have et bid, eller? Jeg tænker, der er faktisk hakket ud her. Der er tre, ja. Der er tre, lige flækket der. Den tager vi. Den tager jeg. Og tre stykker er den store. Ej, det sker der. Ja, det må... Det kan ja. Du ikke, det der. Det gør fucking ass. I told you! Oh. Det virkede! Det er stykke! Lad os tage en bid. Det smager godt. Ej, det smager godt. Høft en bid ud, mand. Ja, en bid, det er jo 4 af de her små. Puha. Det smager også stadig pissegodt. Jeg smager også, den der bid var med til at gøre, at jeg ikke kan få 3 måltider i dag, uden at spise for meget. Nå, drenge og piger, det var simpelthen alle de store ting, vi nåede for den her gang. Tusind tak, fordi du har set med. Ja, og tusind tak til Tobi for at være med i den video her. Brødrekongen. Men i hvert fald, hvis du godt kan lide sådan nogle videoer her, hvor vi kigger på nogle kæmpe sneakers eller kæmpe Toblerone, så må du rigtig gerne smide den her video et kæmpe stort like. Og så kan du altså skrive lige hernede i kommentaren, hvad du synes, vi skal købe en stor ting af næste gang. Så hop lige herned, og så skriv, hvad vi skal have med i næste video. I hvert fald, tusind tak til Tobi ud, han har også en kanal. Lav nogle griner videoer derinde i hvert fald. Så er det altså alt for nu. Så ses bare i næste video. Vi ses. Hey.